Bisfenol A, Caroline Petersen, med fokus på, at den nye forskning viser, at det er skadeligt i meget mindre doser end først antaget, så det vil jeg undersøge lidt om, og fremtiden i det. Indholdet i min fremlæggelse er, at jeg først med at fortælle lidt generelt om hormonsystemet, og bagefter vil jeg snakke om hormonregulering, hormonforstyrrende stoffer, lidt om bisfenol A, også forkortet BPA, og fremtiden inden for stoffet. Hormonsystemet generelt er et eksempel på intercellulær kommunikation, altså kommunikation mellem cellerne, og det reagerer langsommere end nervesystemet. Og hormoner er kemiske budbringere, som produceres i en række væv eller kirtler, og det transporteres via blodet til de væv og celler, der har den receptor, det pågældende hormon kræver. De endokrine kirtler er der, hvor de fleste af menneskets hormoner dannes, og det er kirtler uden en egentlig udførselsgang, så hormonerne transporteres efter afgivelsen fra kirtlen til målcellen via blodet. Og der findes 8 endokrine kirtler, hvor hypotalamus, som vi ser hernede, og hypofysen, som begge to sidder i hjernen, er 2 af dem. Og jeg nævner dem, fordi dem kommer jeg til at snakke lidt om senere. Og de parakrine hormoner, også lokalhormoner, er regulerende stoffer, som ikke afgives til blodet, men påvirker kun nabocellerne. De kaldes også cytokinerne. Yes. Og har hormonregulerende stoffer. Og produktionen af hormon styres af det autonome nervesystem og blodets hormonkoncentration. Og der er den simple og den komplicerede regulering. Den simple regulering kan fx være insulin, som er et peptidhormon, som fungerer via negativ og positiv feedback, som ses herover illustreret. Den negative feedback er, når der er en forhøjet koncentration af et hormon, der medfører nedsat produktion af samme hormon, hvorimod et positivt feedback er en stigende koncentration af et hormon, der medfører øget hormonproduktion af samme hormon. Og så har vi den komplicerede regulering, som sker via thalamus og hypofysen, som ses herovre. Og hypofysen er en endokrin kirtel, der danner mange forskellige hormoner, og en stor del af de producerede hormoner har en stimulerende effekt på kroppens øvrige endokrine kirtler. Så de kaldes altså for stimulerende hormoner eller overordnede hormoner. Og de består af en forlap og en baglap, som er illustreret her. Og forlappen herovre danner FSH, LH, TSH, AC, TH, prolaktin og væksthormoner. Og den påvirkes af hormonerne, der dannes i hypotalamus og transporteres via et portåresystem til forlappen, som det er herovre. Herovre. Og det for hver forlaphormonerne findes et hormon i hypotalamus, der har en frigivende effekt på hormonet. Så det er altså de regulerende hormoner. Hvor baglappen modtager oxytocin og ADH fra hypotalamus. Hypotalamus danner hormoner, der regulerer hypofysen, så det er altså de regulerende hormoner. Og den komplicerede regulering via hypotalamus og hypofysen kan altså opsummeres som i, at et signal fra centralnervesystemet medfører, at hypotalamus udskiller det regulerende hormon, som påvirker hypofysens forlap til at udskille det stimulerende hormon, som den relevante hormonproducerende kirtel udskiller pågældende hormon, så det er effektorhormonet. Og så kan hormonet så udføre sin effekt på målcellen. Hormonforstyrrende stoffer. Der findes ligesom 2 former for hormonforstyrrende stoffer. Der er agonisterne, som virker som det naturlige hormon, men kan have en forskellig effekt, så den binder sig altså til receptoren, og den ses her i midten. Og så har vi antagonisterne, som binder sig til receptoren, men sætter ingen processer i gang, så den optager sig pladsen, og det er den her nederste, hvor grenen så er antagonisten. Den sætter sig lidt i vejen, kan man sige. Og der er 3 kategorier inden for hormonforstyrrende stoffer. Der er de dokumenterede, de mistænkte, og de der stadig mangler undersøgelser. Så har jeg bisfenol A, BPA. Lidt generelt er bisfenol A et agonistisk hormonforstyrrende stof, som er et syntetisk østrogenlignende stof. Og det bruges i industrien til den indvendige af dåserne, altså f.eks. konserves og drikkevarer som colaer, men også ind i drikkekartoner. Og stoffet frigives fra indersiden af dåserne ud i maden, som herefter indtages af dem, der spiser maden. Og bisfenol A findes altså i de her dåser for at undgå den metalliske smag fra dåserne ikke påvirker maden, men så påvirker stoffet sig i stedet for. Og der var et eksempel fra Sverige fra 2012, hvor journalister udelukkende levede af dåsemad i 3 dage, hvor niveauet af bisfenol A steg så voldsomt, at grænseværdierne blev overskredet, og det var som sagt blot på 3 dage. Og hormonsystemet består af mange fine balancer, så der skal ikke så meget hormonforstyrrende stof til at lave rod i kønsudvikling og forplantningen. Og det ser vi et eksempel på her på billedet, hvor vi kan se, at det østrogenlignende stof, jeg kigger herover på den blå ring, hvor det østrogenlignende stof hæmmer FSH-produktionen, som medfører mindsket modning af Sertoli-cellerne,
som medfører en mindre udskillelse af Müllers hæmmestof, som simpelthen medfører en mindre hæmning af hundlig kønsudvikling. Så ja, østrogenlignende stoffer hæmmer altså fosterets FSH-produktion, og derved hæmmes modningen af Sertoli-cellerne, og dermed også testosteronreceptorkomplekset, som er nødvendigt, hvis fosteret skal udvikle normale hanlige organer. Og altså undertrykke udviklingen af de hunlige organer. Og sådan fungerer bisphenol A, altså det kan medføre en mindre hæmning af hundlig kønsudvikling, og det kan forringe sædkvalitet og betyde, at mænd for eksempel bliver sterile, eller at der bliver født misdannede børn på grund af forringet sædkvalitet. Men det kan også medføre testikkelkræft. Derfor er det selvfølgelig blevet diskuteret meget, at der bliver indført grænser for, hvor meget bisphenol A der må være i doserne, og hvor meget der indtages. Og det viser sig dog, at bisphenol A er mere skadeligt end først antaget, da en forskergruppe har gennemgået tidligere undersøgelser af BPA, og konkluderer, at stoffet er giftigere ved langt lavere doser end før antaget. Dyreforsøg med BPA har vist giftigheden af BPA før, så man bruger altså dyreforsøg, fordi at alle hvirveldyr har en relativt ens hormonsystemer, så derfor kan der i grove træk sættes lig med tegn mellem mus, fisk og menneske. Og deres reaktion er altså, kan man sige, lige med vores reaktion. Og ny viden omkring stoffets efterligning af hormoner og påvirkning af kroppens udvikling fik forskerne til at gennemgå dataerne igen, og det viser sig altså, at BPA-doser 10-40 gange lavere end den tidligere fastslåede værdi havde en effekt på dyrene. Og de lave doser er det, mennesker bliver udsat for i det daglige, når vi drikker en dåse cola for eksempel. Og det sætter så spørgsmålstegn ved den nuværende grænseværdi for bisphenol A, om den er for høj. EU's fødevaremyndighed EFSA mener, at stoffet ikke skader os forbrugere i dag, som det er nu. Men forsker Anna Maria Andersen understreger, at denne vurdering ikke betyder, at vi aldrig skal bekymre os om BPA igen. Hun udtaler, citat, det er en vurdering af effekten, som den har vist sig at være lige nu, og en grænseværdi, som man sætter ud fra de forudsætninger, vi har nu. Det kan sagtens være, at vi bliver klogere hen ad vejen. Så lige nu ser mængden af BPA ikke ud til at være direkte skadelig, men hvem ved, hvor udviklingen tager os hen.